bare kom ind, Stella. Så, nu skal du jo høre. Som du ved, så er du sådan en dygtig elev, så det skal du bare fortsætte med. Og selvfølgelig har du fået 12 igen. Tak. Super flot arbejde. Kan du lige sende Lukas ind? Ja, det skal jeg nok. Super. Hvad laver du, Brandt? Rigtig lige taber du 12 igen. Ja, hvad så? Mor, far, vi 12! Mor! Far! Har du fået lidt for meget drik, eller? Nej, har det fint. Ej, det er dårligt. Altså, jeg har noget. Prøv det. Ja, prøv at få det så meget bedre. Hey, noget drik. Her. Ja, okay. Nå, okay, super. Så bunder vi. Woo! Det er fedt, wow. Kom nu, vi skal ud og dans. Venner igen. Kom nu. Bedste veninder for alt. Kom nu. Kom nu, vi skal danse. Det er ikke så stemt. Wow. Rolig stille. Wow. Hvad vælte det hele? Ej, fuck. Ej, fuck. Der er ikke nogen puls. Hvad gør vi? Vi ringer til politiet. Vi ringer til politiet. Det kan vi jo gøre. Så får de jo vide, at vi har givet ecstasy til andre. Så bliver vi jo godt, også vi glade. tog de piller. Kom nu. Nå, men vi kan jo...
her, det bliver altså mellem os og os kun. Ja. Vi må væk. Ja. Ja, 20 gram. Ja, nede på hjørnet. Ja, jeg kommer nu. Hej, hej. Vis de andre, husk de der kanyler. Nyhederne. God aften. Tidlig i morges blev en ung pige fundet i en lejlighed på Vesterbro. Pigen er ikke endnu identificeret. Politiet fandt dette billede i hendes lejlighed. Hvis du kender pigen, bør du straks kontakte politiet. Vi mener, at hun døde af en overdosis af ecstasy. Flere nyheder følger. Og videre til sport. Hej Jessica, det er Malou. Det er noget om Stella. It seems a little darker on the other side, and I need a spot